Hej og velkommen. Kan du lige introducere den her tur? Jeg kan sammen sige, at jeg hedder Karen. Hej. Jeg hedder Mina. Jeg har sikkert hår. Vi skal gå 20 km i morgen til mit sommerhus for Helgenes. Ej, hvor sød. Ja, og vi kommer til at dokumentere turen. Altså går. Så er det, når vi bare hen til Rema for at købe... Nu har vi købt den. Ej, det ligger der. Okay, så nu er vi på vej hjem til Karen og har købt den. For the trip. Okay, så vi er kommet hjem til Karen, og det her det er vores indkøbshall. Vi har strik, og så har vi noget mere strik til at lave sådan en trail mix med noget. Glor og hummus til sandwich. Med til sandwichene. Dem her, og vi har nemlig også købt noget ekstra ind til at bære det, eller noget chokoladeis æbler. Og det er et bolle. Det er med lige sådan her. Og Mira vil gerne spejle på sig. Så det har vi. And now we are just gonna stay here. Indtil i morgen tidlig, hvor vi så tager afsted. Så hvor vi så mødes en rutebilstation med Albert og Ellen. Ja. Nu vil vi gerne have pakket vores tasker, og vi skal til at gå afsted. Nå, til bunden. Ja. Er du glad for at komme? Nå. Så har vi gået afsted fra Karens hus. Fuck yeah! Nu er vi på vej hjem for at finde en barte. Nu har også fået mig i går. Godt, nu har vi samlet den her op. Ja, og nu sidder vi i bussen, og Ellen hun møder os. Hun er på din YouTube-kanal. Ja. A-store. Go follow. Shout out. Please shout out my YouTube-channel. Please like and subscribe. Skal du have dit kopper? Hvem tror du kommer til at blive? Karen, hvem tror du kommer til at blive træt først? Mig eller Alberto. Hvem tror du kommer til at blive træt? 100% mig. Hvem tror du? Karen eller Alberto. Jeg tror også Karen eller Alberto. Karen skal til Dress. Ja, så ser vi, hvem der er kommet her. Kan du sige hej? Hej. Det er... Ja, det er Ellen. Det er Ellen. Skal jeg huske Niels? Så nu skal vi køre til vandet og stoppe gang. Kalø Slotsruin. Ja. Ej, er det der? Og så skal vi gå. Hvad, jeg så, du skal i 5 eller? Ja, det er fordi, vi tager en lidt længere rute. Ej, 26. Så nu skal vi af bussen, og nu skal vi begynde at gå. Ja, selvfølgelig. Ej, hvor er det smukt. Ja! Kilometer. Og prøv at se igen. Nej, vi ser vores trail mix. Trail mix. Ja. Altså, hvad skal det bruges til? Jo, for så. Ja, åh, fint. Er der ikke en alkohol, der går derinde? Jo. Thank you.
filmer. Hvad sker der for, mit kamera ikke virker? Prøv at se den der. Ellen, Ellen, prøv at kigge på den der. Fucking bad. Ej, den der. De kan ikke lide os. Ej, jeg skal fucking meget skide. Ja, vi har nogle trail mix. Åh, fuck, flot. Skal vi ikke, vi spiser på os her? Yes, we do. Vi er lidt op ad der, eller hvordan? Ja, det har vi gjort. Ej, her er virkelig flot. Prøv lige. Hvordan har du det? Jeg skal starte skid. Så er det frokost efter 10 km. Ja. Ej, det er it's about drive, it's about power. Ej, hvor godt, så har vi spist frokost, og nu skal vi videre. Hvor langt er vi gået? Vi går 10 km. Ja. Vi mangler 5. Ellen skal lige faktisk sige det. Nej, du har lavet noget. 3 timer tilbage. 5 kilometer. Okay, vi kan se Træhøje. Ellen, kan du fortælle, hvad det er? Træhøje? Mm? Det er tre høje bakker, som ligger der, og de er meget kendte. Jeg kan faktisk ikke så meget mere at fortælle om det. Nej, tak. Howdy. Howdy. Okay, vi støtter på et lille loppe, Margo. Ja, når det ligger derude. Kan du se det? Åh, se den der drømmefanger. Jeg kan ikke se, hvad jeg fisker. Ej, jeg fucking elsker rulleskøtter. Nej. Kan du godt købe dem? Stå på rulleskøtter. Ej! Vi kommer ud på en vej nu. Hvor koster, hvad koster det? Det ved jeg ikke. Det står på dem, gør det ikke? Nej, det gør jeg ikke. Okay, jeg vil bare lige købe nogle rulleskøtter. Det der var ligesom loppemarked. Look at these. They're so pretty. Og Hellenes 4 km. Ja. Er det der? Mhm. Hvad er det? Du skal bruge alt det der video til. Jeg kan blive svaret. Du vil tage lige. Vi er på Hellenes. Fuck ja. Så er vi fandme på Hellenes. Ja. Det regner, og det er lækkert. Fuck, det er ikke sjovt, det her. Okay. Nu holder vi vores anden pause. Her ved vandet. Ja, det er meget flot. Filmer du godt, det der var meget regn? Ja, jeg filmer godt, det der var okay meget regn. Og det vi har nu sygt meget, og ellers bukser er fucking måde på den her Ellen, som came prepared. Min sidste trail mix. Nu har vi kun 5,5 km endnu. Nej, vi har 6. Og... Har koldt. Det er godt. Jeg kan se det her. Nå, jeg er okay. Ej, ja. Det er så nice. Ja, det gør du. Update. Hvad så, Ellen? Der er loppemarked, så vi går ind og kigge. Jeg har virkelig ondt i min hofte, og jeg kan ikke mere. Jeg er bare frem nu. Update. Nej, jeg gider ikke, at jeg er loppemarkedet. Der er fiskegrej. Hvor har du ondt den? I mine fødder, i mine tæer og i min sjæl. 51. So this is about drive. It's about power. Vi har 3 kilometer tilbage. Okay. Vi viser det. Ja. Okay, så nu er der sådan 2 kilometer tilbage. Okay, nu skal I høre.
Og Ellen, hun er stået af. Ellen er faktisk bare så. Hun kan ikke være. Hun er bare i mål nu, og der er stadig 35 minutter til virkelig. Og de andre, de har højt humør. Nu har vi... Man kan se mit kammerhus her. Hvor? Ja, det er derhenne. Hvad for lidt er dem? Det er derhenne af. Det der ligger bag træerne? Ja. Oh, what? We have 950 meters to go. Nu er vi der rigtig snart. Glæder du dig bare det? Altså, nej, jeg kommer bare til at være færdig. Ej, hvor det. Ej, det er fucking cute. Og den der er fucking cute. Kan du udpege sommerhuset? Lige om lidt. Hvor? Er det det, der er imellem de hvide træer? Er det? Do, and we'll keep on fighting till the end. Wow, wow, wow. Lige om lidt. Så, det her, det var 25 km vandretur. Det har været op og ned. Mest op. Ja, super hyggeligt. Folk er trætte, men også glade. Så tak for denne gang. Bare hvad vil du sige til? Well, like and subscribe.